Nu har vi så lige haft 10 minutters pause og kan gå i gang igen med de sidste 45 minutter af denne valgdebat. Det her er den sidste valgdebat, som kører med det her 45 minutters format. Til dem, de ser, der lige har slået over, så har vi haft den her valgdebat kørende siden klokken 15 fra GU Nuuk. Og vi går straks videre. Den første, der stiller spørgsmål, det er sammen med Jens Thorin. Ja, den første, det er Albertine Sørensen, som har et spørgsmål omkring børn, der bliver anbragt uden for hjemmet. Værsgo. For det første, tillykke til alle os kvinder på kvindernes kampdag. Jeg vil gerne spørge noget, som jeg selv har haft nært inde på livet. Og det er, at jeg selv, selvom jeg har henvendt mig til kommunen, fordi jeg har det svært med mine børn og har bedt om hjælp, og har bedt om hjælp af de rette kommandoveje, så har kommunerne sagt, nej, I skal bare klare det selv. Og vi vil ellers gerne beholde vores børn og har bedt om hjælp til at gøre det. Men hvem vil gerne arbejde for, at de børn, der bliver anbragt uden for hjemmet, at der bliver færre, der bliver anbragt uden for hjemmet? Og hvordan? Jeg ved ikke, om det er tydeligt. Det er tydeligt. Hvordan vil man nedbringe antallet af børn, der bliver anbragt uden for hjemmet? Det er et tydeligt spørgsmål. Hvem vil gerne svare først, eller? Nej, Rusluk. Jo, tak. Man kan nedbringe antallet af børn, der bliver anbragt uden for hjemmet, ved at lave familiebehandling. Man tager fat i familien, og så tager man fat i rodets kerne. Så jeg mener, at man har haft noget i Oslo i Sydgrønland, at man etablerer et lignende koncept, således at det er hele familien, der får behandling, og så derudover så har man blandt andet nu om dagen kørt med noget, altså mens jeg var i Elisabeth, så har man arbejdet med familierådslagning, hvor det er fra de ældste og ned, at man har et system til, hvordan er det, man siger det? Det er et australsk system, som man har indført her. Jeg har ikke hørt så meget om det, men jeg har kort hørt, at man er startet op med det her i Nuuk, og det er også et rigtig fint initiativ. Så tak til spørgsmålsstilleren. Det er et meget vigtigt spørgsmål, og jeg vil blot opfordre til, at man behandler hele familien. Fordi det nytter ikke noget, hvis man fjerner et barn og anbringer det uden for hjemmet, og så lader det være der, indtil det er 18 år gammelt. Og så vender det jo tilbage til et hjem, hvor der ikke er sket noget. Og så på den måde, så smider vi en masse penge ud, uden at det nytter noget. Og der håber jeg, at det vil være til gavn, hvis man indfører det her system. Og det er noget, som vi vil prøve at opnå fra Rusluk. Og også en bisidder. Altså hvis vi har mere fokus på bisidderne eller andre studentforanstaltninger, så vil det også være til gavn. Tak til Rusluk. Hvem vil så gerne svare efterfølgende? Jens Nabador. Ja, det er meget interessant, og jeg kan ikke forstå, at der ikke er nogen, der vil markere for at svare på det. Altså, vi står meget anstrengt på det her område. Det er 16% af børnene, der er anbragt uden for hjemmet, og det er et kæmpe samfundsproblem, og det peger på, at vi står i en meget svær situation i samfundet, men vi er altså nødt til at gøre noget. Det med bare at anbringe børn uden for hjemmet, det er kun i sidste instans, man skal gøre det. Men man skal have fokus på at støtte op om forældrene. Og der er også rigtig mange forældre, som oplever de her ting. Lad os bane vejen for, at de kan få en central forening, fordi de får jo nogle dybe ar i sjælen af det her. De er forældre, der oplever det her. Også de her søde små børn, som bliver fjernet fra deres forældre, de får også ar på sjælen, når de bliver anbragt et andet sted. Så grønlændere, vi skal være mere stærke, for længst har vi de her ældre, som har passet børn siden i rigtig mange år. Det er en måde at leve på, som vi er gået væk fra. Det er måske på grund af europæisk påvirkning, men det med, at familien løfter i flok og løfter sammen, og det, at farmor og farmor kan være med til at... Her tænker jeg på... Altså dem,
der måske bor uden for Nuuk, som ikke har nogen, som kan passe barnet. Ja, der er rigtig mange ressourcestærke ude omkring på kysten. Selvfølgelig, hvis der er sket noget seksuelt overgreb, så er det, at barnet skal fjernes. Eller hvis der er andre samlivsproblemer, så skal vi prøve at finde nogle løsninger. Vi bruger rigtig mange millioner på at anbringe børn på en institution. Lad os smide flere penge efter forældrene. Det skal vi være dygtige til som et grønlandsk folk. Tak til det, Nabato. Og så er det Adasut Naya. Det er meget vigtigt, at når man arbejder med børn, at man også støtter op om forældrene. Og støtte familien. Man støtter familien ved at lade det være centralt, og hvis der skal være en bedre service, så skal vi afskaffe storkommunerne og lave en ordning, som sætter familierne i fokus. Ja, det er hendes første gang, hun får ordet. Ja, den her familiepolitik, når vi snakker om det, for blandt andet med hensyn til familierådslagning, så har vi blandt andet været med. Og vi har indgået i forhandlingerne om, at der skal afsættes flere midler til. Men det er vigtigt at begynde at tænke i nogle andre baner. Altså det er administrationen, der er centralt lige nu. Vi har omsorgsvigtet de personer, der henvender sig. Vi viser dem hen fra dør til dør. Det skal vi prøve at overkomme. Det er et person, der henvender sig for at få hjælp. Og det her med at fratage børn, det skal altid være sidste instans og sidste mulighed. Men når man ikke kan komme udenom det, det ved vi godt, det sker, så må vi også altså erkende, at vi også har behov for de her. Ja, men man mangler jo også socialrådgivere. Ja, vi har mangel på omsorgsfag rundt omkring på hele kysten, men nu er der også ufaglærte, der arbejder på de her børneinstitutioner. Lad os lige kigge på, at hver uge, så kigger de efter og spørger efter, om de kan tage endnu et barn. Og der må vi altså erkende, at det er realiteterne. Og rådets problem, det er vi nødt til at snakke om. Og det er ærgerligt, at når vi står sådan i samfundet, at det er administrationen, man lader være det centrale i forhold til de her mennesker, der har brug for hjælp. Vi er nødt til at overkomme det her, fordi det skal være personen, der er i centrum. Tak til Akkulære Mesen. Doris Jacobsen Jensen, Siumut. Ja, desværre er der over 800 af vores børn her i landet, som er blevet anbragt uden for hjemmet. Og det at anbringe børn uden for hjemmet lige nu koster over 1 million kroner per barn. Og på nogle af børnehjemmen, så koster det over 300.000 per barn om måneden. Og der er desværre også arbejdsmangel på de her institutioner, der er mangel på faglært arbejdskraft. Og undersøgelser har også vist, at rigtig mange på børnehjemmene, altså der lykkes det ikke for dem. Men hvis de har været placeret blandt familie, så er der flere succeshistorier. Så der har vi også et stort arbejde foran os. Det er alkohol og stoffer, der er de store problem her. Så tidlig indsats, det er det, der er absolut behov for. Når de fylder 18 år, altså så har de ikke nogen steder at tage hen, og det er også dem. Der er nogen, der henvender sig for at få hjælp. Ja, kommunerne skal sørge for, at der er et sted, hvor man kan henvende sig, og det er også det, man arbejder på i kommunen Sommersov, og den ordning er også nødt til at blive udbredt til de andre kommuner. Og også de her behandlingsformer, som vi har åbnet op for, som man kan bruge gratis. Altså der skal det ikke være med baggrund i, at der er de her forskellige behandlingsformer, som vi alle sammen har behov for, fordi vi alle sammen er forskellige, og vi har også behov for alle behandlerne. Tak til Doris Jacobsen Jensen. Demokraterne. Jo, tak. Først er vi nødt til at spørge, hvorfor er vi nået hertil? Den politiske måde, det er kørt på i rigtig mange år, den er vi nødt til at se på. Lige nu bliver det sagt, at man skal behandle hele familien. Altså det er den, man kalder familiecoaching. Og da det blev taget op i Inatsisartut, så vil man ikke tage det op, fordi koalitionen havde allerede løsningen på det her problem. Men hvor er vi nået til? Kommunerne har behov for at blive styrket, men vi styrker ikke kommunerne. Nu har vi endda frataget ansvar fra kommunen Guadeloupe. Vi er nødt til at styrke dem, der har behov for at blive styrket, inden vi når i den situation. Og jeg synes også, man er nødt til at sige,
at den her kæmpe administration, der er her i landet, spænder ben for de gode initiativer. Den regeringskoalition, der nu har kørt i 10 år, da de lavede et departement for børn, så havde man sagtens, så sagde de, at vi ville sagtens kunne løse de her problemer. Det gjorde man ikke. Vi er nødt til at flytte os over fra administration og begynde at gå over til at behandle børn og forældre. Og jeg håber, at det her spørgsmål, at der bliver opbakning til de her slags forslag, som vi stiller op. Jens Frederik, har I så styrker til kommunerne? Vi er nødt til at styrke kommunerne. Det skal ikke være omvendt. Vi kan se i kommunen Gueltaq, at de har økonomiske vanskeligheder lige nu. De har medarbejdervanskeligheder lige nu. I stedet for at støtte op om dem, så har man frataget dem deres ansvar. Men det er jo deres ansvar. Det der er behov for, det er, at man styrker dem, og at de forældre, der har det største behov, altså fordi børn, det er jo vores fremtid. Hvis børnene skal have en fremtid, så skal de være hos far og mor, og far og mor skal have arbejde. Så vi er nødt til at se på hele billedet, og gå væk fra administrationen og skabe nogle bedre måder at arbejde på. Tak til Jens Frederik. Inuit Ataqatigiit. Ja, da vi kom til magten, så etablerede vi et departement for børn og unge, hvor man følger barnet fra det er i mors mave, og så har vi med Redevitialek den gode børnehave. Lige nu har vi afsat 12 millioner til tidlige indsatser, så i stedet for at få anbragt børn uden for hjemmet, så har vi sat fokus på at lave den tidlige indsats. Og kommune Gueltaq, da den kom galt afsted økonomisk, også med hensyn til personale, så hjalp vi kommunen, som vi skal ifølge lovgivningen. Det er det, som man nu kalder at fratage ansvar. Men man skal altså sige, at vi arbejder ikke for sjov. Vi arbejder med udgangspunkt i barnet, med udgangspunkt i MIO's anbefalinger, og der er rigtig, rigtig mange forældre, som mangler værktøjer til at være forældre, og det er derfor, man blandt andet arbejder på, hvad er det gode forældreskab, og hvordan er det, man skaber det gode forældreskab. Og det er en styrke, som man skal etablere og få til at tage rodfæste i samfundet. Det er det, vi arbejder på lige nu. Ja, det der bliver spurgt om, altså de har prøvet at henvende sig, de får ikke hjælp. De mangler socialrådgivere. Hvordan kan man overkomme alle de her forskellige problemer? Lige nu arbejder Departementet for Børn og Unge, en rådgivningsenhed, der arbejder med børn og andre omsorgsfag. Fordi man kan ikke længere konkurrere på løn- og ansættelsesvilkår. Vi er også nødt til at snakke om de her personale, hvad enten altså deres løn skal kunne konkurrere med andre områder. Det er derfor, vi har behov for, at man nu ser på løn- og ansættelsesvilkår. Hvis vi ikke laver noget nyt, så kommer det ikke til at ske noget nyt. Og det ansvar, det arbejde, det vil vi løfte uden at pege fingre af andre partier. Det næste spørgsmål stiller Jens Drøn. Værsgo. Det næste bliver Ritler Heilmann, som har et spørgsmål vedrørende kystnær fiskeri. Værsgo. Ja, og rejerfiskeriet i kystnær muligheden. Hvem vil gerne genindføre det igen? Og hvem vil sige, at fiskeren er ikke for gammel, efter fiskeren er mere end 29 år. Og nu er der er behov for minehænder og de ressourcer, der er rundt om kysten af fiskere. Rejefiskeriet, kystnær rejefiskeriet, om den skal genindføres. Der er ingen, der markerer sig. Så kan vi starte med Ritler, kystnær rejefiskeri. Vi ønskede ellers at være kommet som det sidste. Desværre. Kystnær rejefiskeri er man i gang med at gå fra. Meget klart. Mulighederne for at tage lån fra
fonder og banker, der kommer man også væk fra. Vi er ikke dem, der udelukker. Det er først, at vi kan udelukke det her efter krav fra naalakkersuisut, men det er ikke rigtigt, at man siger, at fordi den person er farvet med det her parti, og det ikke kan tage oplån. Det er jo ikke rigtigt. Vi er også en del af forsørgerne i Grønland med jollefiskeri, og det vil gerne Qutlaq vende om og sige, at det kan ikke være rigtigt, at vi bliver tilsidesat og uligebehandlet. Og der i dette område, der får mangel og ikke har råd til deres mad og taxa. Og den behandling er fuldstændig uacceptabel, og det ansvarshavende bliver nødt til at præsentere, hvad der er op og ned, fordi der er en hel masse indtægtsmuligheder. Efter Karl Ede fra Qutlaq er der heller endnu ingen, der har markeret sig. Så kan jeg bare måske sige fra den anden side til den anden. Vi bliver nødt til at tilpasse omkring, hvordan det kan se ud. Men vi har jo 3 organisationer inden for fiskeriet, og hvis jeg bare skal sige lidt lige ud med min politiske synspunkt, hvis jeg skulle sige noget omkring fiskeriet, så er det som om, jeg er en professor. Men i forhold til kystnær fiskeri, hvad er det for en fiskeri, der er behov for i forhold til havgående og kystnær fiskeri? Vi skal høre på alle fiskere og fiskeriinteresserne, men nu opfører vi som eksperter, men vi har behov for her at overtallet skal være enige om at samarbejde med organisationer og gøre noget ved området. Og hvis vi skal undgå den her katastrofe med den nye fiskerilov, som måske skal tilpasses med bekendtgørelse, og nu er ordene bare forsvundet i luften nu. Skal det store selskaber alene dem skal det have fiskeri, rejefiskeri? Jamen man har prøvet at sprede rejekvoterne ud i samfundet på bekostning af de store private virksomheder. Og hvorfor vil man straffe dem, der har opbygget deres store virksomheder med deres egne hænder? Jamen, store selskaber er også selv private, uanset det er store, men det er privat ejet, og private skal vi altid beskytte. Det er dem, vi skal invitere og ikke udlade. Tak for spørgsmålet, Ritter Heilmann. Og der er vist nogen, der har overhørt den her med 21 år. Det synes jeg, det går vi slet ikke ind for. Og vi skal måske kræve at man skal først være 21 for at komme ind på Inatsisartut. Det selvfølgelig ikke. Det duer selvfølgelig ikke. Og vi skal danne et nyt reform inden for fiskeriet. Den her politiske ønske bliver selvfølgelig beskyttet af den sidste koalition, men det er det er ikke til gavn for den almindelige fisker, og vi vil gerne finde muligheder for, at det bliver til gavn. Vi er i en dårlig situation.
Fabrikkerne i Rasingwit og Abamød er ved at lukke ned, og det kan vi ikke bare ignorere. Vi bliver nødt til at finde nogle andre muligheder. Vi bliver nødt til at tage og pådrage ansvar. Derfor vil vi sige fra til Nelarak, at i forhold til kysten af rejefiskeri, så hvis det skal være en ordning for det, så stem på Nelarak. Tak til Jens Nabadok. Partierne i midten. Erik Jensen, tak for spørgsmålet. Fiskeriloven er blevet ændret, det er rigtigt nok. Og der er grundlaget, at der skal være flere fiskere i kystnære fiskeri. Det er grundlaget. Og nu er det store selskaber alt for stor ejerskab i fiskeriet, og vi vil gerne sprede ejerskabet, og det skal jeg påvise her. Og nu vil man gå over til en ordning, hvor fiskerne selv ejer deres kvoter, i stedet for at det skal først købe den. Og dette vil være en grundlag for at skabe erhvervsudvikling, og det er for at påvise og bekræfte, at fiskerne i rigtig mange år ikke har haft mulighed for, og nu har det jo fået grundlag til at få en mulighed for at selv udvikle sig. Og det er, så har jeg fået stadigvæk et minut ud over rejefiskeri, og i forhold til aldersbegrænsningen, så er det en bekendtgørelse, som kan ændres, og den er blevet ændret og gældende fra 4. februar, så man har gjort noget ved det, og på den måde, så fremt fiskerne har en licens, så har man åbnet for den pågældende fiskeri, og man har prøvet at det er en begrænsning på baggrund af, at nogle kontormænd, der har prøvet at gå over til fiskeri, og det er det, man har prøvet at gøre noget ved. Og i forhold til alle begrænsninger, den har man gjort noget ved. Så tak for spørgsmålet. Så vil jeg bare henvise til den løsning, der er blevet foretaget til den efter. Hvem vil komme først? Demokraterne eller IA? Jeg starter bare fra det højre side. Til at starte med, i forhold til 29 års grænsning, efter den er blevet, hvis den er blevet ordnet, så frem der er yderligere udfordringer, så er vi klar fra det IA at gøre noget ved det. Vi bliver nødt til at tilpasse den, som Siumut nævnte. Det er for at beskytte det enkelte fiskere, og det er også noget, organisationerne har ønsket. Vi er klar til at forny området og opdatere området, og det kan vi fortsætte med. Og jeg skal dertil sige, at hensigten med fiskeriloven er, at ressourcen, at det er bekræftet, at ressourcen er ejet af det grønlandske folk, og kvoterne skal gives til det enkelte fiskere. Og en del af os, der står her, og i forhold til spørgsmålsstilleren, er på baggrund af, at vi har levet af rejefiskeri, men nu er der sket en stor centralisering af ejerskabet af rejekvoterne, så derfor giver fiskeriloven frihed til at have sin egen kvote uden at binde sig til et selskab og skabe et stærkere frihed. Hvordan kan I hjælpe nykommende rejefiskere, og vi vil selvfølgelig give rejekvoter til dem, der gerne indgår til rejefiskeri, kystnær fiskeri. Og man har nogle flexkvoter nu, som kan handles, og på den måde skal man gå videre med, hvordan man kan finde andre muligheder inden for det. Men nu er det en mere frihed i forhold til, at grønlænderne står i spidsen og styrer det, og det er det, vi har sikret her, og det er en positiv ting, fordi ressourcen er jo vores ejerskab, og det skal vi alle sammen udnytte.
Tak for det, Jens Frederik, Demokraterne. Tak for det første, så bliver jeg nødt til at sige, at den nye fiskerilov giver ikke mulighed for, at nye fiskere kommer ind i fisker rejeområder. Jo, hvis du har rigtig mange penge. Men i forhold til udviklingen af rejefiskeriet, det er fint nok at udvikle, men hvad er grunden for det? Det er for at fratage fra det private, og på den måde giver nogle særlige selskaber, Royal Greenland, særlige rettigheder, som har haft nogle dårlige priser over for fiskerne, og det er en omvendt udvikling. Og i forhold til bekendtgørelsen, i forhold til 29-årige, der ikke kan foretage sig fiskerierhvervet, og det er noget, vi har prøvet at ændre i de forrige lande. Det har vi arbejdet på i mange år, men nu er det lige pludselig muligt for lederne partier. Men for 3 og 2 år siden, så har fiskerne råbt op og sige, at det ikke bliver gjort noget ved. Vi bliver nødt til at ændre på styringen. Vi skal udvikle fiskeriområdet. Vi skal ikke have vi skal have en fiskerilov, der skal give indhandlingssteder og fabrikkerne bedre vilkår. Og hvorfor skal man igennem fiskerilov have bestemmelse for, hvem selskaberne skal være størst eller mindst, eller hvor det skal hen? Vi skal snart bestemme. Er det først, det blev nævnt her, at det først ved valget, at man har gjort noget ved det? Vi har nogle medlemmer, der sidder i Inatsisartut, der har arbejdet med fiskeriloven rigtig mange, op til 20 år. Nu er der mulighed og grundlag for fiskerne, der kan investere i det. Og jeg skal tage til at sige, at Royal Greenland så har Inatsisartut også krævet, at der skal være en tilpasning, og det skal vi selvfølgelig arbejde med. Og i forhold til den her centralisering af disse kvoter, er der mulighed for, at det skal spredes til de enkelte fiskere. Så vi har i rigtig alt for mange år bare drøftet om det. Og givet usikkerhed og tvivl hos de fiskere og virksomheder. Men nu har vi sikret, at vi har fået en ny lovgivning, fiskerilov, som vi har drøftet rigtig så mange år. Der er ingen tanker om at ændre på det igen. Nej, jeg synes, at grundlaget er fint nok i sig selv, og justeringer kan foretages gennem bekendtgørelser. Så frem der er nogle ting, der skal ændres, så er der en hel masse lovgivning. Hvis vi skal ændre lovgivningen igen, så skaber det også tvivl og sikkerhed for dem, der sidder i erhvervet også. Så det er meget vigtigt, at der også kommer nogle andre spørgsmål. Værsgo, spørgsmålsstiller. Næste er Knud Siblon, som har et spørgsmål vedrørende små råstofvirksomheder. Der er 45.000, som arbejder med småskala på verdensplan. GEOS har identificeret 250 jordarter, og der er der 50, som man kan lave smykkesten af. Men hvor er småskala-operatørerne her i landet? Så et eksempel. I Sydgrønland er der noget, man ikke må fjerne på grund af en licenshaver. På siden af Qardassuaq ved Proben-minen, så er der spærret for, at man må fjerne et eller andet. Og så er der også rubiner her i Nuuk. Og de er også afskærmet på den måde. Og det er
folk fra andre lande, der har licens til det på 78 personer. Hvad er dit spørgsmål? Er det hjemmehørende, du snakker om? Ja. Der har været 2 Rostov-konferencer, og også et enkelt stormøde, hvor samtlige deltagere har gået på podiet og sagt, at der er lukket af for os. I er nødt til at åbne op for alle de her råstoffer og mineraler. Så vil man pludselig høre på dem, og så vil man åbne op for 10 forskellige. Men der er 250 forskellige råstoffer, så der er 240 mineraler. Så de her, du snakker om småskala, altså man er lukket af. Ligestillingslov for hjemmehørende og udefrakommende. Er ligestillingsloven i effekt? Ja, småskala. Du spørger om småskala operatører. Ja, der er 10, og så kan de tage op i stor skala. Jeg kan sige, at der er 6, der er godkendt her i landet, og så er der en enkelt, som er operativ lige nu. Der er 6, der er godkendt, og 1 er i gang. Små og store skala. Skal det jo overtages af udlandet? Vi begynder fra midten af nu. Mutti. Ja. Råstofloven, den er delt op i 3 nu. Så den første, det er smykkestensloven, og den næste. Og så den tredje, det er råstoffer. Man har prøvet at opnå, at det skal være nemmere for hjemmehørende at få smykkesten. Det næste skridt, det må være eksport, og samtidig med, at det bliver udviklet med hensyn til turismehandel. Det kan man ikke være uenig om. Det er en god mulighed, selvom man måske ikke har så mange hjemmehørende personale, så er det noget, man kan oparbejde fra bunden, og som også kan give økonomisk udvikling. Vi rækker hånden ud til samtlige partier og erhvervsfolk i forbindelse med udviklingen af smykkesten råstoffer. Hvad så med de her licenser, der allerede er givet til de store selskaber? Så vidt jeg husker, at hvis man ikke har tænkt sig at bruge de her, bruge det, som man har fået godkendelse til, hvis vi skal have en god indtægt i fremtiden, og hvis der skal være flere indtægtskilder, så er vi nødt til at åbne op for de her ting. Tak til Mutti. IA er der sødt. Ja, man snakker jo hele tiden om mineraler og råstof. Jeg har helt fra barsben hørt, at vi skal have indtægt af råstoffer. Ja, det er måske det, jeg har hørt for meget af. Hvis det er, hvis vi skal tænke i de små virksomheder, så skal vi først fjerne den måde, som vi arbejder på i Inuit. Hvorfor vil vi så ikke give ansvaret til kommunerne? Det er fordi det hele er centraliseret, fordi det er så stort et system, at det er den, der retter henvendelse, som bliver stillet sidst. Der er måske en borger, der kunne rette henvendelse, men så, hvis Xi Jinping så vil han nok blive rigtig glad for, at vi har et system, der ligner hans egen.
Men hvis vi prøver at afskaffe det, så kan man ikke komme udenom, at vi skal tage udgangspunkt i en person, der henvender sig. Kan kommunerne godt løfte det her med hensyn til råstofområdet? Det her med små jordstykker. Men vi snakker ikke om virksomheder med 3-4.000 ansatte. Det kunne måske være 5 personer, der gerne vil arbejde med smykkesten. Hvorfor kan kommunen så ikke bare give dem det og så sige til deres hjemmehørende, det er fint, du må gerne lede efter nogle pæne sten i det her område. Det er ærgerligt, at da vi har så stort et land, som aldrig er blevet betrådt, det er ærgerligt, at det hele skal være et nationalpark. Sådan kan vi ikke gøre det på lang sigt. Doris Jacob Jensen, Siumut. For nogle dage siden så vi i dokumentaren, at hvor meget råstof, der er blevet sendt ud af landet, og som ikke er til gavn for Grønland, og har set, hvor fattige samfundet har været, og hvilken værdi, der har skabt i et andet land, som kunne have været til os. Men det er på tide, at vi skal have indtægter af vores selv og overskud, så vi vil fra Siumut revurdere medejerskabet, så frem der er nogle udlandsvirksomheder, der er medejere, så skal vi kigge på det. Bare som et eksempel, så har vi om året er der 20 skibe til Ividdut, så der bliver nødt til at være større kontrol og tilsyn inden for området. Bare som et eksempel, inden for råstofområdet bliver nødt til at stramme op i kontrol og tilsyn. Det er ikke alene fiskere, vi skal holde tilsyn med. Vi bliver nødt til at holde mere tilsyn i forhold til råstofområdet, så vi står klar fra Siumut. Småskala råstofdrift. Minedrift. Hvordan kan vi igangsætte det? Vi bliver nødt til at åbne op for i stor stil med muligheder, og det her med, at der skal være krav på grønlandsk ejerskab. Bare som et eksempel, så kan vi se på Qeqertarsuaq med Rubine-mine. Ja, var det et gavn til Qeqertarsuaq-folket? Desværre nej. Så vi bliver nødt til at have, at EPA-aftalen bliver fulgt. Så tak til Doris, demokrater. Råstofloven og i forhold til at forny den, tanker med at forny den, så er det meget afgørende med i forhold til, så hænger det meget sammen med selvstændighedstankerne. Og dengang, da man udarbejdede selvstyreloven, var der en hel masse drømme om olieboringer. Og det er noget, som jeg sidestiller det lige med storskala, og det her med efter 45 millioner overskud, at halvdelen går over Danmark. Det er en dårlig ordning. Jeg kan ikke tage, der er nogen, der siger det, men det synes jeg ikke. Det er noget, som allerede var besluttet fra Danmarks side. Så vi bliver nødt til at kigge på, hvad vi kan gøre ved det. Allermest gør vi det, men jeg bliver nødt til at vise i forhold til i forbindelse med andre former af skala. Vi har nævnt WTO, som færingerne er meget fokuseret på. Så i forhold til produktion af de forskellige råstoffer, så der fjerner man afgifterne og fri marked, selvom der er tale om indenrigshandel. Men vi skal også huske, at færingerne ved godt det her med nævn, kommissionen, der ligger i Danmark. Men hvis der er muligheder som det her, så åbner det også for muligheder for os.
Ja, tak for spørgsmålsstilleren. Meget klart spørgsmål. Tydeligt spørgsmål. Fordi du kom som en grønlænder, så bliver du stillet meget dårligere og ringere. Du bliver ikke godkendt. Det kan vi lige så godt sige til dig, fordi du er grønlænder. Hvor mange grønlændere har ellers ansøgt om at lave smykker af det grønlandske mineraler og råstoffer, og så bliver det frataget deres ansøgninger, og bliver så hårdt er det at være grønlænder. Man får frataget ens område, hvor man kender til, at der er nogle rigdomme, og det er måske noget, som vi skal bare godkende, acceptere. Jamen, kolonimagter koloniserer først, når der er noget at hente, at få noget ud af. Vi bliver nødt til at vende det om og sige, at hjemmehørende og grønlændere har behov for noget. Og vi blev meget overrasket af det her, den her kryolitmine dokumentaren, men nu er der en titaniummine på værdi på mange milliarder, men der er ikke nogen, der siger det, så der er ellers rigdom, der er bare dårlig styring. Efter Rutler, så går jeg over til Naleraq som det sidste. Tak. Landet er så rigt, har så stor rigdom, at der er rift om Grønland fra de andre lande. Så danskerne vil gerne beholde os, fordi det har noget at hente. Men grønlændere skal ubegrænset med frihed blive behandlet fra alle mulige vinkler, og det kommer vi men lov løfte fra Naleraq, fordi grønlænderen er i centrum. Lad være med at sige, at vi er imod det andre udenlandske. Vi kender en ekspert inden for området, og det skal vi have flere af. Vi bliver nødt til at forhøje og hæve uddannelsesniveauet. Smykkesten, Knud Siblund er så meget interesseret. Det er ikke alene området, som vi skal have. Vi skal også kigge på andre områder, og titaniumområdet, som grønlænder bør kunne drive. Jamen, hvor nemt er det lige at drive en hel masse ressourcer og mineraler ud af landet, så stem på Naleraq, så grønlænderne kan også drive miner. Vi har fået 3 spørgsmål, og nu er tiden gået så hurtigt, så får vi mulighed for at give afslutte med værket på 1 minut, og nu skal der kun 3 dage til, at der er valg, og nu er vi i gang med til sidste. Naleraq, værsgo. Det er sødt. Tak for det. Tusind tak for jer, rundrejsen med valgdebatterne, så tusind tak for alle dem, der arbejder med det, og det frivillige. Det skal vi lige sige tak til, fordi uden dem kan vi ikke foretage og lave disse. Men i forhold til det, så en af de vigtigste områder for os, så er det, at vi har nogle unge, som er parate og stærke kandidater fra det høje fløj, som er stolte og ikke er bange, som viser en lys fremtid og gerne vil servicere samfundet. Høje fløjens unge, som er klar, så det kan vi love for, at vi gør noget ved samfundet. Så jeg håber, I kan huske det unge, vi kommer med den 11. marts, fordi alt er ikke endegyldigt. Efter Adasut, så er det Naleraq, som nu har 1 minut. Værsgo. Jo tak. Det er vist et samfund i forandring. Der er 62, der stiller op for Naleraq. Meget forskellige personer. Helt fra Qaanaaq og samtlige byer og bygder. Det grønlandske folk
hvor vi er nået til nu, der er vi nødt til at gå ud fra det grønlandske folk. Vi skal have mere ud af fiskeriet. Vi skal have mere ud af råstofområdet. Og det er det, som vi stiller op på. Det ændrer ikke noget ved, at mens vi arbejder hen imod selvstændighed, så er det de ting, som vi vil have fokus på. Så støt os. Der bliver klaget over os en hel masse, men I kan høre, vi har en hel masse politikker for både børn og ældre, og man er nødt til at høre vores politik, uanset om man er i det yderdistrikterne og fisker eller andet. Vi har en klare meninger om det ene og andet, så vi beklager os ikke bare. Hvis I stemmer på Naleraq den 11. marts, så går I ud fra mennesket. Efter Naleraqs ene minut, så har Siumut nu 1 minut. Fra Siumut, der stiller vi op med 51 mennesker, som både er unge og erfarne mennesker, fordi vi har rødder i hele landet, og vi vil gerne arbejde for at lave udvikling i hele landet. Vores land har behov for ledere, som kan samarbejde med andre og som er velkomne, men som arbejder udefra og laver udvikling baseret på befolkningen, vores kultur, vores sprog, vores identitet. Det er den slags ledere, vi har behov for, og for at beskytte op om det, så er det vigtigt for os at gå videre i Siumut med, hvor det centrale i vores politik er, at vi kan samarbejde. Så vælg et sådan lederskab den 11. marts. Gå ud og stem alle på kysten. Vi har behov for jeres stemmer. Lad os alle sammen hjælpe hinanden. Tak. Efter Siumuts ene minut, så er det nu IA, som har 1 minut. Værsgo. Til jer, der følger med ud rundt omkring på kysten, på tv og radio, vi takker på vegne af alle kandidater fra IA. Vi står i en meget svær verdenssituation. Naalakkersuisuts formandskab har erfaring i og mod på at styre landet nu. Andre partiledere har ikke den samme erfaring, men IA har allerede vist, at i de her svære tider, så kan vi holde sammen på det her land, fordi det arbejde, det er noget, man er nødt til at arbejde på med udgangspunkt i erfaring, fordi vi har ikke råd til at lave fejl. Og det er også meget vigtigt, at samfundet, uanset hvilket partifarve man har, at så arbejder man for hele folket og arbejder på tværs af partierne. Vi går ikke til valg på at prøve at fortælle om, hvor dårlige de er i andre partier. Vi vil gerne fortælle om, hvordan vi gerne vil skabe fremtiden. Jeres minut er gået. Tak. Efter IA er det så demokraterne. Deres minut starter nu. Værsgo. Jo, tak. Der er nu gået 4 år, siden der har været valg til Inatsisartut. Dengang så var der en masse, der lovede en masse ting, men nu har vi så haft valgkamp igen, og det er de samme løfter, der går igen. Jeg vil gerne gentage over for mine landsmænd, det at tænde op for jeres mulighed for at stille spørgsmålstegn ved tingene. Lige nu siger man en hel masse forskellige ting fra dem, der har haft magten, hvor de siger, at vi kan ordne det ene og det andet, men vi er nødt til at lave ændringer. Vi er nødt til at give rådet over til nogle andre. Det er som om skibet står for anker. Vi er nødt til at lave udvikling. Vi er nødt til at skabe et land, som er lettere at leve i, hvor der er gode muligheder for vores børn, og hvor det er betryggende at bo og blive gammel her i landet. Den 11. marts skal I huske på demokraterne. Vi er den forandringsskabende mulighed, og vi kan påtage os hele det samlede ansvar. Efter demokraternes oplæg, så er det nu Rusluk, som har 1 minut. Værsgo. Vi støtter op som nogle helt nye fra Rusluk. Ligesom fiskere og andre, fordi der ikke længere er nogen, der stiller os først. Vi bliver lukket ude af bankerne, og de siger, at I har ikke lov til at optage lån. Vi har ikke nogen sted at henvende os. Hvor skal vi så henvende os? Der er ikke andre muligheder. Vi er nødt til at oprette et samarbejde. Der er ikke andre
muligheder, og derfor bliver Rusland etableret, og vi håber, at der bliver taget godt imod os, og at folk vil være glade for os, og jeg ønsker jer et godt valg. Tak. Fra Rusland stiller jeg op, fordi vi kan, og vi vil lave brede forandringer, og afslutningsvis vil jeg gerne sige, at der er en hel masse, der har skrevet under for at etablere Rusland. Tak til alle jer. Vi ønsker jer alle sammen et godt valg. Tak. Tak til Rusland. Nu er I så 6 partier. Tak fordi I har stillet op her til valgdebat. Og også jer seere. Tak fordi I har set med. Og også tak til jer, der er lyttet med via radioen. Jeg kan sige, at i morgen aften kl. 19:30, så vil der være et ekspertpanel. Jeg siger tak til her i eftermiddag, og I må have en god aften.